Hvad så allesammen, velkommen til Krause Fisch, velkommen til en lidt anderledes video i dag. En video jeg ikke havde planlagt squat eller sådan noget, men lige pludselig, som du kan se på skærmen her, så kom der altså lige pludselig en ny squat building challenge udgivet af EA, som hedder Gareth Barry Milepæl. Den har han altså fået, fordi som I kan se, 600 kampe i Premier League, fuldstændig vanvittigt, legende næsten. Altså, godt nok ikke en af de bedste spillere nogensinde har været, men stadigvæk consistent, spillet i mange store klubber, hvor han har gjort et fantastisk arbejde. Og han har altså også, hvad kan man sige, fået, han er blevet belønnet for det af EA med et lille specialkort her, som vi kan klare. Og jeg tænkte, det kunne være lidt sjovt at lave en video med, fordi jeg tror faktisk godt, jeg kan klare den her challenge her forholdsvis nemt. Vi kan se de her tre squat building challenges, vi skal klare, og jeg tænker, at vi lige vil få kigget på Barrys fortid først. Så som I kan se, så handler det altså om, at vi skal have bare 100 Holland, vi skal have minimum 4 engelske spillere, minimum 2 Manchester City spillere og minimum 3 Aston Villa spillere. Så noget man jo altid kan starte med at gøre, det er at kigge, jamen, hvad har vi at arbejde med. Så vi starter selvfølgelig med kig på England, der har vi sygt mange spillere. Jeg vil gerne gemme nogle af spillerne, fordi som I kan se her, at nogle af dem skal bruges til de andre squad building challenges. Så den vil jeg ikke gå alt for meget i gang med lige nu. Vi kan i hvert fald se sådan nogen som Gray, Lowton kunne bruges i hvert fald. Ikke lige umiddelbart noget, jeg ved ikke helt endnu, om vi kan bruge, eller om vi skal bruge dem. Vi kan selvfølgelig også tjekke Premier League først, Manchester City. Om vi har nogen fra der, det har vi ikke. Om vi har nogen fra Aston Villa i Championship, det har vi heller ikke. Så den tror jeg faktisk lige, vi venter lidt med den her. I stedet har vi Barrys nutid. Det vil sige, vi skal have 4 Everton-spillere, præcis 11 Premier League-spillere, præcis 3 forskellige klubber. Samlet vurdering på 76 minimum, og så selvfølgelig 100 i Holland. Så den tænker jeg godt, vi kan få kigget på i hvert fald. Vi kan starte med at se, hvad har vi af Everton-spillere? Og jeg tror ikke, jeg rigtig har nogen overhovedet. Jeg har Bessie som den eneste. Vi kan se her, ham sætter vi selvfølgelig op på CDM. Vi skal også gerne have præcis tre klubber. Så det vil sige, hvis nu 4 af dem er Everton-spillere, lad os sige det, så skal vi have 7 andre spillere på holdet, som spiller i andre klubber, hvor gerne, lad os sige, 3 af dem er fra den ene, 4 af dem fra den anden, eller bare noget i den stil, bare noget, det kan faktisk også være fuldstændig ligegyldigt, bare der er 2 forskellige klubber, men så heller ikke mere end det. Så lad os nu for eksempel kigge på, hvad vi har fra de forskellige klubber. Jeg kan i hvert fald se, United har vi sygt mange spillere fra. Problemet er så bare, at dem vil jeg også gerne bruge i den anden squad building challenge, vi skal klare, så det er sådan lidt, hvad vi putter ind der. Vi har selvfølgelig også nogen fra West Ham. Lad os egentlig se, hvad vi har. Fordi Arsenal har vi ikke rigtig nogen sammen med Bournemouth. Burnley har vi 2 fra i hvert fald. Dem kunne man selvfølgelig bruge. Chelsea har vi kun Courtois. Everton heller ikke noget. Hull heller ikke noget. Leicester. Altså, der er ikke rigtig noget. Vi har Origi her fra Liverpool. Det er ikke rigtig nok. City. United har vi sygt mange spillere fra. Den kan vi selvfølgelig putte ind. Den eneste grund til, at jeg kunne bruge United-spillerne, er fordi de skal faktisk bruges i den sidste squad building challenge, hvor du skal have 2 spillere fra West Ham, 2 spillere fra United og 2 spillere fra Chelsea. Så dem vil jeg ikke bruge alt for meget. Vi har sådan nogen som Stoke her måske. Kunne overvejes også fordi, at det er billige spil, vi kan også se. Manone og Larsson. Altså de spillere, vi godt kan få okay billigt for de her klubber her i hvert fald. Den skal vi ikke have fra Watford der. Vi har også West Ham. Min grund til, at jeg, som sagt, ikke vil bruge West Ham, det er fordi, den skal vi bruge i den anden squad building challenge. Jeg kan faktisk lige hurtigt gå ud og se den en gang. Klub 600 hedder den. Vi skal klare den her. Vi skal næsten prøve at se, lige hurtigt tage og kigge på den her også, og se, hvad vi kan gøre med den her squad building challenge også. Så hvis vi starter med at putte først vores Chelsea-spillere ind, der har vi kun kort smart. Jeg ved ikke, om man kan bytte spillere med røde kort, hvis man ikke kan. Så må vi bare finde en anden løsning, altså det bliver vi nødt til. Hvad skulle vi have i Manchester United? Har vi, ja, selvfølgelig sygt mange fra. Den bliver nok ikke så svær. Og så har vi fra, nu skal jeg lige se her, vi har, hvad var den sidste klub? Det var West Ham, ja. Der har vi også, der har vi en del også, Antonio, Sarko og Aubameyang. Så den kan vi i hvert fald godt, også fordi, at det er egentlig mega enkelt, fordi der er selvfølgelig godt nok 100 præcis i holderen. Det kan vi jo godt klare. Jeg tror også godt, hvis man bytte skadet spillere, så er det også fint nok faktisk. Lad os for eksempel gøre sådan der. Smid Romero på mål eller sådan noget. Smid Sumar ind her. Sæt Carrick ind her. Så har vi faktisk, så mangler vi faktisk bare én Chelsea-spiller. Og så bare at følge resten af holdet ud med Premier League-spillere. Så lad os se, om vi har andre Premier League-spillere.
vi bare randomly kan smide ind. For eksempel sådan en, lad os prøve at kigge på venstreback for eksempel. Jeg tror, vi har Holebas. Ham vil jeg ikke bruge, fordi ham har allerede på et hold. Så det lader selvfølgelig være med, Rowan er ikke højt nok rated, til vi kan bruge ham. På højrebacken har vi Rangel. Ham kan vi passende smide ind. Ham skal vi overhovedet ikke bruge til noget som helst. Har vi andre CM fra Premier League? Vi har Sebastian Larsson. Jeg tænker, om jeg gerne vil bruge ham i den anden squadbuilding challenge, hvis vi skal lave for eksempel, hvis vi skal bruge nogle Sunderland-spillere, fordi vi også har Manone, og det kunne være meget nemt. Jeg ved det ikke helt. Vi kan også lige tjekke, hvis vi nu for eksempel tager, fordi det kan også være, vi har en CDM for eksempel. Se, der har vi straks bedre. Der har vi De Rune, hedder han. Ham kunne vi passende sætte ind. Lad os se, om vi har en offensiv midtbane også. Der har vi kun at forleje ham, vil jeg også gerne beholde helst. Så det er faktisk fint nok også. Nu skal vi så se bare lige finde vores to kantspillere. Og jeg tror ikke, vi har nogen venstre angriber. Nej, ved du hvad, så gør vi det i stedet for. Vi ser, om vi har nogen først venstre ving. Det har vi ikke. Nogen venstre midt. Det har vi heller ikke. Har vi nogen højre midt til den anden position? Det har vi heller ikke. Nogen højre ving. Det har vi heller ikke. Og vi har heller ikke nogen højre angriber, vel? Nope. Så det skal vi lige hurtigt ud og have købt ind i hvert fald. Jeg læner altså mere og mere op af, at det er en Mikkel, vi skal ud og have fat i. Jeg tror faktisk, der er nogle billige en. Jeps, der er en billige en her på markedet. Køber ham med det samme, hvis han ikke allerede er. Han er så allerede købt. Fuck sake. Hvad med en her? Til 1500. Damn, der er mange, der køber ham. Jeg tror altså, folk har legit fundet ud af, at ham er, han kan bruges. Alle sammen er købt, det helt vildt. Jeg skulle have været meget tidligere ude med det her. Og det værste ved hele er, hans pris, den går bare op. Op. Du kan slet ikke, vi kan slet ikke gøre noget som helst ved det. Nu prøver jeg at gå helt. Der er en her, come on. Jeg er også lige købt, altså det er helt vildt faktisk. Her, alle sammen er købt. Fuldstændig sindssygt. Bum, der var en til 2400. Og det tegner altså også bare et billede af, hvad de her squadbuilding challenges har betydning for det spil her. Fordi lige før, da jeg kiggede for sådan 5 minutter siden på de forskellige challenge-spillere, så stod der en Mikkel, der ikke var købt til sådan 1500. Et minut senere skal jeg op og købe ham til 2500 for at få fat i ham. Fuldstændig sindssygt. Vi går ind på byggen troudfordringerne igen. Fordi det er faktisk okay, at vi køber Mikkel. Nu skal jeg ind på den rigtige også. Det er faktisk okay, at vi køber Mikkel i stedet for. Fordi så skiller vi os bare af med Michael Carrick. Som I kan se her. Hvis, ja, nu skifter jeg til Rashford i stedet for. Her. Oh, come on. Ind på Mikkel. Ind på CDM. Boom. Vi har ham der. Sætter ham ind på holdet i hvert fald. Så det vil sige, så skal vi bare have en anden United-spiller. Og der har vi dem her at give af. Og det er sådan lidt... Jo. Jeg kunne måske godt bruge dem. Jeg kunne måske godt sætte Carrick ind, for eksempel, i stedet for ham her. Men om det ville kunne betale sig, eller man skulle ud og se, om man kunne finde en billigere United-spiller, og det tør jeg næsten ikke håbe på. Nu har vi i hvert fald, ved du hvad, jeg tror, vi går med det sådan her. Nu har vi de to West Ham-spillere, de to United-spillere, og de to Chelsea-spillere, vi skal have. Så det virker fint nok, så nu skal vi sådan set bare have completed holdet. Easy. Alright, så har vi altså været ude og handle lidt. Vi kan se vores fire spillere, vi har købt. Det eneste problem med det, det er, at jeg ved ikke, om det giver fuld kemi, fordi vi har så mange spillere ude af position, men det får vi vel at se nu her. Smider Suarez ind også til sidst, og vi mangler en kemi. For fuck's sake. Okay, så hvad gør vi så herfra? Jeg har faktisk en fix. Venstre ving til venstre angriber. Bruger vi altså Perkadal, hvilket vil sige, han får fuld kemi. Bum, lad os indsende truppen. Slam. Vi byttede det altså væk. Så fandt jeg også ud af, jeg vidste faktisk ikke, at man kunne bytte spillere, der havde rødt kort. Jeg vidste godt, at du kunne bygge spillere ud kontrakt. Jeg vidste ikke, du kunne med spillere, der var skadet, og spillere, der havde rødt kort. Fandt vi så ud af, at man kunne der. Den er altså klar. Klub 600 først og fremmest. Shit, man. Zuma. At jeg brugte ham, jeg ved ikke. Skulle jeg brugte ham, var det spild af penge? Sikkert nok. Tænker jeg så meget over det? Ikke rigtigt. Lad os bare åbne den pakke, vi har fået også. Se om vi får noget specielt. Får ikke en skid. Vi får godt nok en rare, men det er så en sølvspiller, kan jeg forstå. Ganske rigtigt. Ved I hvad? Det er fint. Vi gemmer det bare i klubben. Jeg ved ikke, om der er noget, vi kan. Vigtigt. Vi får Kone, og han kan faktisk bruges til vores hold med Everton. Ikke så dårligt igen. Ved I hvad? Vi gemmer det i klubben. Og så er det videre til næste squadbuilding challenge. Barrys nytid. 4 Everton-spillere. Smækker altså. Hvis vi kunne finde ham. Kone. Jeps, han kommer, han kommer, dreng, han kommer lige der. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke bare søgte på Premier League, det har været meget hurtigt. Anyways, vi har ham deroppe, vi skal bare have 2 flere Everton-spillere, og jeg går ud fra, at de er
price fixet til det maxe. Men det er okay. Jeg tænker også, de spillere vi kan smide ind som de andre, det er lad mig lige se. Kunne man det? Kunne vi smide? Men jeg skal lige tjekke noget. Okay, så jeg tror det bliver sådan her vi gør det. Vi kommer til at gå med Manone på mål, så der Sebastian Larsson op på offensiv midtbanen. Kunne også gøre det med Stoke spiller. Det er faktisk, det kommer lidt an på hvilke spillere er billigst. Er Stoke spiller billigst, eller Sunderland spiller billigst? Jeg tror vi satser på, at det er Sunderland spiller der billigst, fordi så skal vi sådan set bare ud og have to flere Everton spillere. Og så skal vi sådan set bare have fyldt resten af dem ud med minimum en mere klub, og så selvfølgelig ja, det er faktisk det. Lad os bare komme i gang. Og således skulle vi altså også meget gerne til at være færdige med den her squad building challenge. Den her del af den helt store squad building challenge. Det jeg altså gør, det er, at jeg vil ud og hente to Everton-spillere her. For det første skal lige siges, hvis I ikke har særlig mange coins, så lad være med at lave den her squad building challenge. Jeg gav 2.400 for Idris Guy, 2.600 for Tom Cleverley. Spillere, der normalt vil gå for måske 1.000 coins max. De er simpelthen blevet pricefixet fuldstændig på grund af den her squad building challenge her. Det er fuldstændig vanvittigt egentlig. Men den var jeg selvfølgelig ude at købe. Så bum, vi kan se, det går altså op her. Vi har de fire Everton-spillere, vi skal have. Og så har jeg altså også gået efter, hvad kan vi se, først Sunderland som den ene klub, og så Middlesbrough som den anden klub, hvor vi også lige sætter spillerne hurtigt, i den her. Vi kan se det her, det skulle meget gerne gå op, når jeg sætter alle sammen, men det, min controller gik så tør for strøm. Okay, vi er tilbage igen. Så, hvor kom vi fra? Yes, jeg vil ud og købe de her spillere her, og de skulle, så jeg vil sige, meget gerne, at vi sætter dem ind, give præcis det, vi har brug for. Oh my god. Come on. Virkelig? Virkelig. Åh, oh, fuck da. Der må jo være en eller anden fix. Der må være en eller anden, vi kan gøre. Come on. What? Virkelig? Oh. Det er bare så typisk, det her. Vent lidt. Oh my god. Virkelig? Virkelig? Okay, hvad med, hvis vi gør... Jeg bytter rundt på dem her. Så er ham derovre. Oh my god. Åh, oh, Jamen... Det er så typisk sådan noget her. Nå, jamen fantastisk. Ved I hvad? Så har jeg faktisk en hurtig fix. Jeg vidste egentlig godt, at man kunne fixe det sådan her, fordi jeg har haft den. Jamen, jeg sidder lige og kigger lige nu. Der er virkelig ikke noget, man kan gøre, vel? Det ser desværre ikke ud til. Ved I hvad? Det er så ligegyldigt. Fordi det vi bare kan gøre, det er brug engangskort. Jeps, CM til COM. Bum. Så giver jeg fuld kemi. Det er ikke fordi, at jeg har lyst til at bruge det. Men sådan er det. Det er fint. Vi indsætter truppen for 4.500 coins. Det er faktisk mere eller mindre tjent hjem. Jeg tror, jeg har brugt måske 6.000 coins på den her eller sådan noget max. Så det er faktisk ikke så skidt igen. Og så selvfølgelig har vi den sidste Barrys fortid, hvor vi får en guldspillerpakke også. Hvad får vi egentlig for at klare det hele ud over Gareth Barry? Og vi får kun Barry for at klare den. Okay. Fair nok. Vi får en pakke, hvis vi klarer den her også. Og den tror jeg, vi får lidt problemer med. Fordi først og fremmest skal vi have, hvad er det, fire spillere fra England. Og dem har vi jo masser af. Det tror jeg sgu ikke bliver noget problem rigtigt at få. Vi sætter bare alle de engelske spillere ind. Jeg kommer ikke til at bruge nogle af de andre her. Jeg ved ikke engang, hvorfor sætter jeg dem egentlig ind? Jeg kommer ikke til at bruge de her spillere. Eller hvad? Det kan faktisk godt være, jeg kommer til at bruge dem. Jeg lader dem lige ligge i hvert fald. Hvor fanden spiller han? Han spiller ikke en englænder i Panathinaikos. Så fik man sgu det med. Men anyways, vi skal have fat i tre Aston Villa-spillere og to Manchester City-spillere, og det bliver bare så fucking dyrt. De er højst sandsynligt price fixed to the max. Så det bliver selvfølgelig det, jeg tror faktisk, vi gør, det er, at vi går først ind og kigger, på hvilke positioner kan vi få de billigste Aston Villa og City-spillere, og så bygge ud fra det, i stedet for at sætte de her spillere ind, og så skal jeg til at finde en eller anden angriber fra Aston Villa, der er 1000 coins dyrere end en venstre midt, fordi at jeg brugte Young der i stedet for eller sådan noget. Kunne vi ikke bare bruge Young? Jeg mener, tidligere Aston Villa spiller same. Desværre er det ikke sådan, det fungerer, men ja, lad os lige få kigget på det. Det fede ved det er faktisk, at jeg skal lige tjekke det igen. Det fede ved det er, så vidt jeg kan se, og det burde ikke, det burde også være sådan, der er faktisk ikke noget, nogen speciel rating holder skal have. Så det kan være, at vi kan være heldige at få lidt billigere bronzespillere eller sådan noget. Det kan bare ikke passe. Har jeg slet ikke nogen som helst. Hverken City eller Aston Villa spiller liggende i truppen. Ikke noget der. Heller ikke noget her. Overhovedet ikke nogen som helst. Så må vi bare komme ud og kigge på det. Okay.
Sandhedens Team. Jeg har lige købt ham her, Beedling, for 1500 coins. Jeps, det er mange coins, men han er den billigste engelske Premier League centerback på markedet. Bortset fra de to, der også lige kom frem der, men de er nok købt med det samme. Anyways, det her, det er som sagt Sandhedens Team. Jeg finder ud af nu, om det virker. Jeg kunne selvfølgelig bare bygge holdet ind på Foothead og fundet ud af, om det gav nok kemi, uden at jeg skulle til at købe ham. Men hvad der er sjovt i det? Vi kan altså se her, det her er det hold, jeg har bygget indtil videre. Det er fyldt med en masse spillere, jeg har haft i klubben. De to, vi ser her, fra Shrewsbury og fra Bolton, er det der? Hvordan kunne jeg ikke huske det? Nå, Antonio og Lawson var alle spillere, jeg havde i klubben i forvejen. Så købte jeg så ham her, Keen, til at sætte ind på centerbacken. Og så har jeg købt, ja, de her tre Aston Villa-spillere. Og jeg kan sige så meget nu, jeg kan lige så godt sige det med det samme. Hvis I er jer derude, sidder lige nu og tænker, ja, vi skulle gerne lave den her squad building challenge. Hvis I ikke har coinsene, så lad være. Drop det. Altså, det, så enkelt er det. Lad være. Ikke gør det. Der er ikke nogen pointe i det overhovedet. Fordi, lad os se her. 5.400 for Jedinak. 8.800 for Jack Grealish. Sidst men ikke mindst, 5.300 for Jordan Ayew. Og Monique også lige gav 3.000 for Kolarov. Og 3.400 for Caballero. Det er fuldstændig vanvittigt. Vi er godt omkring de 30k. Bare på det her, på det squad building challenge her. Fuldstændig latterligt dumt. Men sådan er det. Jeg vil gerne klare den. Vi putter altså, ja, nu sidder jeg rigtig og hyped op. Det ville være mega akavet, hvis det her ikke gav fuld kemi. Come on. Ja tak. Den går igennem, og vi klarer squad building challengen. Holy shit. Det var utrolig udfordrende. Eller ikke udfordrende. Det var bare dyrt. Og som sagt, hvis I ikke har coins derude, lad være med at gøre det. Ikke klar den her challenge. Det spilder penge, spilder coins. Med mindre I selvfølgelig har en hel masse coins og gerne vil samle på alle de her specielle kort, så kan jeg anbefale det, fordi det var faktisk meget sjovt. Vi indsender selvfølgelig truppen her. Bum. Vi klarer den. Damn. Fuldstændig vanvittigt. Vi har traded. Vi har brugt, måske, hvor meget startede jeg med? Det ved jeg ikke engang. Vi får Barry. Kan først lige holde se her. Bum. Fuldstændig fantastisk. Gareth Barry. Kan man kviksælge ham? Prøv lige at overveje egentlig at kviksælge ham. Shit. At de overhovedet giver en mulighed for det. Okay. Ved I hvad? Gareth Barry. Velkommen til klubben, min ven. Mit første specialkort her. Og hvor mange coins var det ikke lige at starte med? Var det ikke sådan 50.000 eller sådan noget, jeg startede med? Prøv at se, hvad jeg er på nu. 13.000 coins. Det er fuldstændig dumt. Fuldstændig vanvittigt, at jeg har brugt så mange coins på det. Men ved I hvad? Det var sgu worth it. Fordi jeg mangler ikke coins. Jeg har det hold, jeg skal bruge osv. Intet problem. Så det passer mig sgu meget fint. Jeg tænkte, hvorfor ikke? Hvorfor kan man ikke bare lave den? Men selvfølgelig, den er god ud til jer. Hvis I har lyst til at lave den, og ikke har coinsene, så kan jeg ikke anbefale at gøre det. Det er virkelig, virkelig, virkelig dyrt. Wow! Vi får en Valencia, som går for sådan mega meget, fordi han spiller i Everton. Okay. Ved I hvad? Det er faktisk en okay afslutning. Vi kan lige prøve at se det her faktisk hurtigt. Nå, nu gemte jeg mig så i klubben. Så gemmer vi bare lige hurtigt alle i klubben. Men det var altså sådan set det for den her squad building challenge her. Jeg går lige hurtigt ind og finder vores låste kære ven, Gareth Barry. Her står vi altså på ham. I got him. Der er andet specielt over det overhovedet. Hans kort ser faktisk meget, meget, meget decent ud. Men det er sjovt. Det er sjovt at lave. Nu har jeg ham. Jeg kan kalde mig den stolte ejer af en Gareth Barry. Woohoo. Anyways. Som sagt, det var altså det for den her video her. Jeg håber, I nød den lidt anderledes. Det var sådan, den poppede frem på min skærm, og så var jeg sådan, det kunne være meget sjovt at lave. Og så fandt jeg ud af, at jeg rent faktisk havde mange af spillerne, jeg skulle bruge til at lave den. Og så var jeg sådan, okay, hvorfor ikke bare optage det for sjov, altså vise det frem til jer og så videre. Nu kan I se, hvordan jeg gjorde det, hvordan jeg klarede den her challenge personligt. Jeg håber, det var lidt anderledes, lidt sjovt at se selvfølgelig, lidt spontan video lige pludselig. Om jeg kan anbefale, at I laver den her squad building challenge, som jeg har sagt 1000 gange i den her video her. Hvis I ikke har coins til det, lad være. Drop det. Spiller penge, spiller coins.
Hvis I til gengæld har coinsene, det er ikke fordi jeg havde mega mange coins, men det er bare sådan, jeg skal ikke bruge mine coins på noget som helst, jeg har det hold jeg vil have osv. selvfølgelig. By the way, det hold jeg har, der kommer også squadbiller med det på fredag. Så ved I det. Anyways, som sagt, jeg tænkte, hvorfor ikke? Jeg kunne lige så godt bare gøre det, selvom det var meget meget dyrere end jeg troede, men sådan er det. Det var sjovt, det var spændende. Hvis I packer nogen, hvis I har nogen Aston Villa spillere liggende, sælg dem. Sælg dem lige nu. I så jeg købte Graylish for 8.800 coins. Fuldstændig latterligt. Fuldstændig dumt. Så meget går han jo overhovedet ikke for normalt. Det samme Jedinak og Ayo for den sags skyld. Alle de der som vilde spillere. Hvis I har dem liggende i klubben, sælg dem virkelig. Fordi de går for så meget, og I kan tjene så mange coins på det. Med mindre I selvfølgelig selv har tænkt jer at lave squad building challengen, så kan I også bruge spillerne til det. Der kan I i hvert fald spare en masse coins, hvis I har tænkt jer at lave den her. Anyways, det var altså det. Som sagt, lidt anderledes video squad building challenge. Jeg ikke rigtig lavet så meget af det. Jeg lavede lige en enkelt episode af det i min Ultimate Team-projektet. Men nu er det, jeg har faktisk ikke rigtig lavet de her squad building challenges. Det her var lidt en speciel en, fordi vi faktisk fik en lidt anderledes sjov spiller, som ikke særlig mange, lige pt. Har. Så det var fedt nok. Jeg håber i hvert fald, I har nydt det. Jeg håber måske, det her også har åbnet jeres øjne lidt op for squad building challenges. Personligt synes jeg, at squad building challenges altså sådan generelt er mega, mega sjovt at lave. Jeg har aldrig rigtig optaget det til YouTube, fordi der er aldrig rigtig noget specielt over det, synes jeg i hvert fald. Sådan er det. Sådan kan man jo se på det forskelligt. Hvis I kunne tænke jer at se flere squad building challenges på kanalen, så skal I selvfølgelig være velkommen til at skrive den ned i kommentaren. Smid et like på videoen også, så jeg kan se, I nyder det selvfølgelig. Det kunne være lækkert i hvert fald. Fordi jeg kunne faktisk godt tænke mig at lave flere af de her squad building challenges i fremtiden. Specielt hvis der kommer flere af specialkort, ligesom Gareth Barry. Tro mig, så skal jeg nok prøve at få lavet nogle videoer med det. Men over det, så er der så rigtig at sige en nat. Tusind tak fordi I er med, som husk selvfølgelig til at smide like på den her video, hvis I nyder den. Subscribe til I ser mere. Og vi ses.